Den naturlige skolevej for elever på Helsinge Skole, syd for Vestergade til den nye skole, når den kommer til at ligge heroppe ved svømmehallen, vil være stien her, som kommer ned fra svømmehallen, og så kører ned af vejen her, efter at have krydset Boragervej. Og så fortsætte ned af den lille sti her, som går ned til fodgængerfeltet på Vestergade. Her kan vi se, at stien fortsætter ud fra Villavejen og går ned mod Vestergade. Problemet her, som vi har fået at vide af politiet, er, at der kører biler ud på stien her fra de to grunde på højre og venstre hånd her, som kører ned ad stien, og stien ender direkte ud i fodgængerfeltet. Politiet kan ikke acceptere, at der kører biler på en cykelsti, som ender i et fodgængerfelt. Og derfor er der nødt til at blive lavet nogle forandringer her af den ene eller den anden art. Enten skal bilerne væk fra vejen, eller også skal fodgængerfeltet flyttes. Det er den her sti her, der er den naturlige for børnene og eleverne at krydse. For ellers så kommer man længere ud af Vestergade, som er tilfældet i den midlertidige løsning, vi har i dag. Og det er en stor omvej for de børn, som kommer her sydfra eller længere østover. Vi kunne godt tænke os, at teknisk forvaltning kom med et konkret forslag til, hvordan området her kunne gøres trafiksikkert, sådan så eleverne kunne komme fra den sti her og over på den anden side af vejen og ind af stien op til Helsinge Skole. Der er to elementer i det problem her. Det ene er, at det er et problem, når vi får den nye Helsinge Skole, at alle eleverne syd for Vestergade ikke har en trafiksikker vej op til ny Helsinge Skole. Og det skal selvfølgelig være i orden, inden ny Helsinge Skole står klar efter sommerferien 2012. Men et andet problem er, at vi faktisk i dag har præcis det samme problem, i det alle eleverne midlertidigt går op på Skovgårdsvej, og vi derfor har problemet for dem, der kommer nord fra Vestergade, og som ikke kan komme trafiksikkert op på Skovgårdsvej. I dag har vi en dispensation fra politiet, så de kan gå over vejen lidt længere op her, men det er noget med at cykle på fortovet og den slags, og vi har kun fået dispensationen i 3 måneder.